Hvorfor er mobilmixet en succes? Jeg kender de unges mobilvaner. Jeg har undersøgt dem. Hej. Hvor længe har du haft dit nuværende mobil? Fed bas! Jo! Hvor meget tæller I mobiltelefon om dagen? Cirka. Og hvad er det så, de vil, de unge? De vil ikke betale en skid. Mixet på tdcmobil.dk eller hos din TDC-mobilforhandler.